inspiration af senen under patella. Den kommer fra quadriceps, hvor vores lårmuskulatur løber over patella og hæfter under. Og irritationen vil komme under senen her. Der kan være flere årsager til, at den her sene bliver irriteret. Det kan fx komme ved sportsgrenen, hvor man hopper, ved håndbold eller ved volley. Og det, der kan ske her ved et hop, det er, at vores quadriceps og vores gastrocnemius ikke arbejder helt korrekt sammen. De skal nemlig danne det her hop og sørge for, at kroppen kan bevæge sig. Hvis der nu mangler bevægelighed i anklen, eller der manglende styrke i lægmusklen, så er låret nødt til at arbejde mere for at kunne danne det her hop. Og det betyder, at den vil blive overbelastet på sigt og give den her irritation under knæskallen. Så hvis du går og har problemer med smerter under knæskallen, så kom herned, så vil jeg rigtig gerne hjælpe dig med det.